Den her pakke er fyldt med nogle af mine kommende stable pieces for min sommergarderobe. Og altså, den kan næsten heller ikke lukke. Så lad mig vise jer, hvad der er i. Look at this. Jeg synes, det er ret svært at finde sådan nice sommerjakker. Men da jeg så den her, se farven, seriøst. Ej, men kig den lige. Jeg er så vild med den her jakke. Den sidder så flot. Farven er flot. Og den har selvfølgelig også lommer. Ej, den er jeg så glad for. Som alle nok godt er klar over nu, så går jeg på jurastudiet. Og du kan ikke gå på jurastudiet uden at have et par flotte loafers. Ej! Oh my god. Se dem lige. Ej, dem skal jeg prøve. De er så behagelige. Se min sko. I love them. Altså, de sidder så flot. Så er der også et par bukser, som jeg synes var vildt flot. Det er egentlig bare de her grå kontorbukser. Og de minder lidt om dem, jeg er på nu. Men jeg har ikke nogen i grå. Så jeg tænkte, de her de vil være helt perfekte. Ej, de passer så perfekt. They are giving what they need to be giving. Jeg er altså så glad for de her 3 ting. Og det kommer 100% til at være 3 staples i min sommergarderobe. Ja, det er det. Bye!